Hvad så alle sammen, velkommen til episode 1 af min Road to Glory. Ikke det mest originale navn, lige nu hedder den altså bare Road to Glory. Det kan være, det ændrer sig med tiden, men lige nu er det ikke navnet, der er vigtigt. Det er reglerne, der er vigtige. De regler, der er med i den her serie, de kommer op på skærmen her. Som I kan se, så er der sådan fire main regler, som I kan se ud til venstre. Og ellers så kan I se herude i cirklen med Premier League holdene, hvordan opgraderingen den foregår. Man kan se, at jeg starter ud med bronze. Det er sådan set lige meget, om det er rare bronze eller non-rare bronze. Det skal bare være fuld bronzehold, som jeg så har valgt at bygge. Jeg har spillet for meget med fuld non-rare bronzehold, blandt andet i Skills og Skillers. Han tænkte, det magter jeg ikke. Jeg tager bare det bedste bronzehold. Så bygger vi videre til non-rare sølv, til rare sølv, non-rare guld og rare guld. Reglerne for opgraderingen, de lyder som følgende. Får jeg et rage grid, så får jeg en valgfri opgradering. Altså jeg kan opgradere hvilken som helst spiller på banen. Til den næste, altså fra bronzes op til non-rare sølv. Får jeg et hattrick med hvilken som helst spiller på banen, om det er forsvarer, om det er en der målmand, eller om det er en angriber, hvilket nok er det, der er mest sandsynligt, så må jeg opgradere en angriber. Får jeg 2 plus assist, igen, det er lige meget om det er angriber eller midtbane, der får de her assist, men så må jeg kun opgradere til midtbanespillere. Får jeg et rent bur, er det en defensiv opgradering. En defensiv opgradering går målmand også ind over, indunder, og ellers så selvfølgelig de forsvarsspillerne. Så, men som jeg også kan se, så står der her, at når en kæde er fuldt opgraderet, kan man ikke opgradere videre på den her kæde, før de andre kæder også er fuldt opgraderet. Og med en kæde mener jeg altså forsvaret, altså det defensive forsvaret og målmanden, det er en kæde, midtbanen er en kæde, og angriberne er en kæde. Så hvis jeg laver 2 hattricks rimelig hurtigt, og jeg har opgraderet mine angriber, så selvom jeg laver det tredje hattrick, så må jeg ikke opgradere til angriberne, før jeg har opgraderet samtlige spillere på banen, som så i starten vil blive til rare eller non-rare sølv. Så, men ellers så er det reglerne. Starterholdet, jeg har valgt at bruge i den her serie, det kommer altså op her, som vi lige går over på sådan her. Som I kan se, så har jeg Martinez på mål. Og ellers så er det generelt et udmærket hold. Schlup, hvor venstre bak, i hvert fald god pace. Så er Tyler Blackett og Kumalo, rimelig decent pace. 2 ud af 3 non-rare på det her hold. Så har jeg Hector Bellerin, Arsenal højre bak på højre bak, sjovt nok. Så har jeg Eastgrove på højre kant, Gideon Salalem, unge Arsenal talent, ved siden af Mason, som så er Tottenham spiller, ikke den bedste connection mellem de to. Og ellers så har jeg Aarons på venstre kant, Wilson, United talentet, som mange har gode forhåbninger til, og Chuba Akpom fra Arsenal, decent pace på de to op i angrebet. Og ellers så generelt nok ifølge mig det bedste starter bronzehold man kan få i Premier League. Det jeg vil nu, det er simpelthen at komme i gang, få lavet nogle hattricks, så jeg kan få de her opgraderet hurtigst muligt. Få nogle assists, så de her de kan blive opgraderet. Ren bur, så de her de kan blive opgraderet. Jeg kan ærligt talt ikke vente med at komme i gang. Jeg håber I er lige så spændt på den her serie som jeg er. Jeg tvivler, fordi jeg har virkelig glædet mig til at få lov at lave den her. Så I har set holdet, I har set reglerne. Håber I er indforstået med dem, for nu synes jeg bare, vi skal springe i gang med den allerførste kamp i Division 10, og se om vi kan nå hele vejen op og vinde første division. Så klar til første kamp, hvis vi lige kan få den op på 3. Det var godt. Hvad? Aha, chance. Hvad? Ja, chancen for, at jeg skal spille i søvn, tror jeg. Glem det. Godt, så prøver vi da bare igen. Nej, selvfølgelig så er vi på udebane. Nu har jeg lige købt nyt stadion. Jeg skifter ikke. Glem det. Glem det. Hæ? Var det så svært? Ja, ja. Tænker jeg nok. Nå. 99 chemistry. 4-1-2-1-2. Sau. Og kender jeg altid, at det er græsten. Skal jeg gerne indrømme. 65 rated. Jeg ved ikke, hvad vi er. Men vi er i hvert fald også fuld chemistry. Men det ligner vel et Bundesliga-hold med Sau på toppen. Interessant valg. Akpom, spil ham, spil ham. Han er løbet. Wilson. 1-0. Stensikker 4 minutter spillet. Hold kæft, hvor er du grim. Men vi satser på en opgradering for din side af. Nu går vi efter hattrick med dig. Stærk, Wilson. Akpom, du sender ham bare. Du sender ham. Wilson, vi går efter 2. Vi går efter 2. Near post. Det er 2. Der er ikke engang spillet 7 minutter. Og Wilson har allerede 2 mål. Hidden gem. Bronze beast. Siger det bare.
Så Akbom, så kører vi. Åh, oh, du tager skud. Det gør du. 10 helt stille. 3-0. 12 minutter spillet. Tuba Akbom. Han behøver sig ikke Wilson. Glem Wilson. Tuba Akbom. 2 assist. Og så det her mål. Oh, og der var ikke engang Niel, men alligevel. Hold kæft. Et langt skud. Kom nu, Wilson. Vi skal have bevægelse. Så tager den bare selv. Det er da ikke det, der er problemet. Vi tager den selv. Vi tager den der selv. Det gør vi da. Og vi gør det der til 4-0 efter et kvarter. Hvad er det? Det er 2 mål og 2 assist nu i Tuba Akpom. Hold da helt fast. Han er altså non-rare. Ind over forsvaret. Tuba, skal vi have et hat-trick? Det... Ah, vi tager bare et mål af Mason i stedet for. Ja, ja. 5-0. Stille og roligt. Inden halvlejen får vi gjort det til 5-0. Åh, oh, please kom med det rage quit. Ej, ikke nu. Vi skal lige have et hat-trick fra både Mason. Nej, Tuba Akpom og Wilson. Åh, Akpom. Oj, Tuba. Kom nu rundt om ham. Nej, jo. Så er der fandme hat-trick. Ja, ja, rundt om målmanden. Giv mig alle de trofæer, I vil. Kom med det. Og kom med det rage quit. En opgradering i angrebet, da vi har fået et hat-trick. En valgfri opgradering, hvis han trykker start. Og går ud af kampen. Det er ikke så svært. Oj, en aflevering. Den er der. Okay, fair nok. 7-0. Inden halvleg. Jeg var overbevist om, det er Wilson, der tog løbet. Men vi tager det med. Iskruf. 7-0. 7-0 til halvleg. Jeg kan ikke være mere end tilfreds. Jeg mangler hat-tricket for Wilson. Så mangler jeg et rage quit. Ellers så har det her været den mest overlegne kamp, jeg nogensinde har spillet. 11-0 i afslutning. 63% boldbesiddelse. 8 skud inden for rammen. 7 mål. Øj, han flækker dem på stribe Tuba. Det gør han fandme Tuba. Vi går efter 4. Vi skal da have 4. Tuba Akpom. 4. mål. 8-0. Det her, det er jo ydmygende. Hvorfor tænker han? Nå, men jeg spiller da videre. Der står kun 8-0. Nej, marker. Du trykker start, og så går du ud af kampen. Så er det ikke. Han tror ikke, han ved, at der er en startknap. Kom nu, Wilson. Tag løbet. Tag løbet, Wilson. Hattrick! Åh, så er der 2 opgraderinger. Wilson 9-0, 50 minutter spillet. Jeg føler stadig ikke, der kommer en rage quit. Men nu har vi i hvert fald 2 opgraderinger. Det vil sige, at angrebet er allerede hjemme. Det er også, jeg tror også, at et par midtbanespillere har fået en opgradering. Holder vi rent bur, så får vi også en opgradering i forsvaret. Hold da fast, det kan være, at den her serien slutter den her episode. Åh, Salalem! Salalem! Gideon! Salalem! 10-0. Åh, jeg føler næsten med ham. Men et eller andet sted, så er han virkelig dum ikke at rage quit. Der står 10-0 nu. Ja, ja, vi fortsætter. Og så flipper du, flipper. Nej, det kan du ikke engang. Du kan ball roll den. Du kan køre ind. Ydmyg dem. 11-0. Hvad har han lavet? 5 mål nu, eller sådan noget? Tuba Akpom. En vanvittig bronzespiller. Akpom, han er der. Han er der. Selvfølgelig er han der. Øj, nej. Oh. Når der først er lydeffekter, så ved man målet. Det er vanvittigt. Tuba Akpom. Er det et dobbelt hat-trick, eller sådan noget? I hvert fald 12-0. En dejlig lille frak-scoring her. Kom nu ind med den. Ej, det er vanvittigt, det der. Jeg prøvede selvfølgelig på taxa, men chancen for, at Wilson, han kan lave taxa. Øj, vi ydmyger dem. Okay, for det gjorde vi ikke sådan med 10-0. 14-0. Det er også lige for, at Wilson, han satte sig på dobbelt hat-trick. Ej, nej, vi spiller vanvittigt. Hvor sagde den, drenge? Hvor står den sgu 15-0? Hold kæft, en lang episode det her bliver. Ja, I skal pines igennem samtlige 15 mål. Sådan er det. Men nu er vi også i overtiden, og jeg forventer snart dommeren, han flørter kampen af. Det slutter 15-0. Det her, det burde vel egentlig være min største sejr i FIFA 15. Eller FIFA generelt. Men i hvert fald, jeg kan slet ikke overskue mange opgraderinger, der kommer lige nu. Så det gør jeg lige hovedet ind og tjekker, og så finder jeg lige tilbage med det samlede resultat. Hold da helt fast. 15-0. Som I kan se, så har de fleste af de her spillere ganske udmærket rating. Kampen den endte jo altså med et clean sheet. Så han havde ikke en eneste redning.
Det var fint nok. Men et clean sheet, det vil i hvert fald sige en defensiv opgradering. Så kan vi se heroppe mål. De lavede 6 mål hver, de to angribere. 6 mål, det er altså lige med, at begge angriber, de... Jeg er næsten ked af, at jeg skal sige farvel til dem allerede, men de er opgraderet til 2 non-rare sølvspillere. Så går vi videre ned på assistlisten. Akpom, han havde 4 assist. Det vil sige, en midtbanespiller opgraderet. Mason, Isgrove, de havde 2. Det vil sige yderligere 2 opgraderinger. Det vil sige, hele 3 midtbanespillere skal opgraderes. Så en forsvarer, 2 angriber, 3 midtbane. Jeg skal ud og købe nogle spillere, og jeg vender tilbage med det nye hold lige om 2 sekunder. Okay, nu har jeg fået købt de her opgraderinger, og holdet ser jo fuldstændig anderledes ud. Det er altså hele 6 opgraderinger på én kamp. Det bliver nok ikke sådan hver kamp. Jeg kan jo blandt andet sige, at de her 2 angriber, de kan ikke blive opgraderet, før de resterende 5 spillere, de bliver opgraderet. Så ellers, jeg har valgt i forsvaret at få Kurt Zuma ind. Helt fantastisk beast sølvspiller, som hvis han havde været non-rare, eller havde været rare spiller, havde han kostet kassen. På midtbanen, Anita, igen fantastisk stats. God defensiv spiller nu, hvor Salalem ikke er så god defensiv. Så er der Traoré, god pace på venstre kanten. Gnabry, god pace på højre kanten. Sarko og Vardy i angrebet er, ja, yeah, to spillere her nok kommer til at spille med noget tid, fordi at de sidste spillere jo lige skal opgraderes, for de kan blive opgraderet. Sarko sagde specielt frem til Vardy's pace, Sarkos pace. Ja, yeah, stakkels forsvaren her i 10. division, især hvis det er samme niveau, som det var i sidste kamp. 15-0, og jeg har altså kigget lidt på det. Det er den største sejr, jeg nogensinde har fået i FIFA, hvis vi tager UT med. Men ellers, ja, det blev til én kamp i den her episode. Jeg havde måske planer om 2, men så mange mål gjorde det, ja, umuligt at kunne sidde og arbejde med i længden. Det vil blive for meget for her at se. Jeg tror 15 mål er måske også lige lovligt meget for en hel episode. Men nej, vi satser på, at der kommer mange mål de næste par episoder. I hvert fald så var det episode 1. Kunne du lide den, så smid endelig et like nede i kommentaren. Ellers så fortæl, hvilket Premier League-spiller du synes, jeg skal opgradere til. Jeg har valgt nogen, som jeg tænker, de vil egentlig okay. Men hvis du sidder inde med nogen, der tænker, ah, han var lidt bedre end måske Traoré eller Vardy oppe i angrebet, jamen så fortæl mig det endelig. Det her det var første episode. Vi ses i episode 2. Det var herfra. Ses næste gang.